Ja, god aften og velkommen til aftens udgave af Sporten Kort. Vi er aften taget til boksetræning hos IK Sparta på Vejgaard Vestre Skole. Ja, god aften og velkommen til ugens sidste udgave af Sporten Kort. AaB's fodbold fremtid og ikke mindst den økonomiske side af sagen var i aftens til debat på diskotek under uret. Ja, god aften og velkommen til aftens udgave af Sporten Kort. Ja, god aften. Velkommen til ugens sidste udgave af Sporten Kort. Ja, god aften. Velkommen bag målet. Ja, god aften. Velkommen bag målet. Vi kan i aften vise vægtløftning, skisport, ishockey og badminton. Og så har vi en gæst i studiet. Det er Ole Sørensen fra Jyden, bokseren. Ja, god aften og velkommen til aftens udgave af Sporten Kort. Ja, god aften. Velkommen til aftens udgave af Sporten Kort. Ja, god aften og velkommen til Sporten Kort. Vi er til badminton her tirsdag aften, hvor Triton på hjemmebane Vester Marienlyst-skolen møder Kastrup Magleby. Ja, god aften og velkommen til ugens sidste udgave af Sporten Kort, hvor vi skal se håndbold. Vi skal se håndbold fra 3. division Nord, hvor Aalborg HK i aftes mødte Frederikshavn. Ja, god aften og velkommen til aftens udgave af Sporten Kort. Vi er taget i skoven herom, hvad ved mig, der konkurrerer en hel masse i en ny sportsgren, i hvert fald her i Aalborg, der hedder mountainbike. God aften og velkommen til Sporten Kort her fredag aften. Vi skal lægge op til to af begivenhederne i weekenden, begge foregår på søndag. God aften. For næsten en halv time siden, der startede fodboldlandskampen på Aalborg Stadion imellem Danmark og Canada. God aften og velkommen fra sportsredaktionen. Vi står i aften uden for Gistrup-hallen, som er en af de 12 haller, som de næste to weekend skal danne rammen om den traditionelle håndboldturnering, Nøvling Cup. Hvad foregår der egentlig i Aalborg?